Hånd højere op, Dagkjeld! Hånd højere op! Kom til, den helt dernede. Jeg sagde også, at fredagsforløber meget specielt i andre start. Det ligger du helt rigtigt der, William. Der lå du rigtigt. Ja, der får du bare med ind, Barbara. Hop på, Skov! Sådan, igen! Igen! Hjælp ham, William! Ja, det er godt det der. Første start. Det er svært bare for en med den. Ej, det er godt til. Ej, Sander. Hold ind, Skov! Løbe! Kom, hold Mine! Hold op! Hak højere op! Hak højere op, og hænder længere ned. Du kan bolde op i midten. Venstre, der kommer lidt mere pres. Du er bare bange. Højere op, Axel, så vi kan bruge dig. Højere op, Axel. Lidt væk, Skov, så bruger vi Axel. Ikke højere op, Mads! Længere ned, Mads! Skal du, Barbara? Nej, Skov. Modsat, hvis vi kan. Ja, det er okay. Ja, godt, vi er herovre. Vigge med over af. Andreas, bliv der. Bliv der. Gå op, Viborg. Og den tager vi. Det skal være vores, kom, Axel. Baglæns. Så hjælper holdet der. Kom ud af, Skov, ud af allerede nu. Sig noget fra Viborg derinde. Hvor du have den, Viborg? Tidligere ud, Andreas. Du kan godt komme tilbage, Anton. Det var godt, du var Anton, der så derude. Anton er lidt over af, Skov, lidt ned. Skov. Lidt over af, Axel. Med i det, Axel. Godt dig, Axel. Rigtigt. Ja, kom nu, kæmpe for det. RB. Det var meget godt placeret derude. Hvor du handen hen, Vigge? Otto. Også på tilbage, Sander. Det er hvide. Godt, Sander. Med over af, Axel. Ej, det er godt løbet, Victor. Ja, det er tyndt. Så var det så skudt. Ej, det er det tyndt, men det er sgu meget godt skudt. Viborg! Det er også. Godt set, Anton. Ind og tag ved. Ja, Hold op, Axel. ja, det er godt løbet. Sander. Ej, hvor flot. Hør på det der lange skud. Der er nødt til at gå imod ham. Så kan han ikke lægge den op over. Kom igen, Martha. Kom igen. Frederskov. Er det rigtig godt, Anton? Rolig. Kom, Rasmus. Frederskov herovre. Rolig. Brug ham med det. Flyt ham! Godt, Axel! Og Sander. Kæmpe. Så er det hjemme. Ja, det er godt spillet, Anton. Op over, Sef! Kom og lidt fluebold, kan du se det? Bare kom ud, Vigge. Ud og tæt. Over under.
center. Så kom med. Kom heropad, Axel. Kom heropad. Vi skal flækkes. Kæmpe, Andreas. Værsgo. Gør det. Lige med fred. Så er de ellers i undertal her. Ned og stå. Længere tilbage, Michael. Robin. Kæft, det er godt spillet. Nej, det er godt taget, målmand. Det var fandme godt spillet, det der. Skal vi spille godt i tiden? Helt ud, Skov. Kom på linjen. Så nu skal du tænke, Viborg. Nu skal du tænke. Skov ind under Viborg. Nej, hvor er det flot. Kom så. Ikke vende, Sander. Ja, det er godt, Sander. Maglen. Godt, Axel. Så sender vi det der. Det er en klasse samtidig. Mere kraft, Matti. Det er også et højt tempo, med spillet. Det var lige ved at få ud. Alfred, der er ikke tid til at sætte dine ting der. Du skal bare spille videre. Hold ham væk, du er nødt til det. Sådan. Kald på den, Matti. Og Sander. Kom ind, Axel. Det er dig, Axel. Ja, det løber du. Kom så, Skov! Det er Nej, Alfred, for satan! Godt kæmpet, Martha! Det må aldrig gøre, mand. Han er stor, ham der. Det skal skide sindfast. Altså, det er jo relativt lige. Hårdt flag. Skal du, Skov? Følg med! Følg med, Skov! Bliv ved! Har din tid, Mads? Din tid holder mig ud! Det er smukt lavet. Godt spillet! Ja, det er også rigtig godt set. Det kunne jeg ikke se herudefra. Godt lavet! Godt spillet! Kom så. Kom ind på en, Matti! Kom så, fortsæt. Sådan der! Smukt, William! Smukt, alle! Det kan vi ikke, er det verdensklasse? Godt hentet! Vigge, op over! Vigge, op! Kom nu, igen. Kom nu, Vil! Nej! Godt kæmpet igen, drenge!
Banen lille, bolden er modsat. Skal du ind af? Drenge, det var fandme nede med 1,5 minut. Mere gas på. Altså, ellers så bliver jeg kørt med over, når jeg kommer ind. Alfred for fanden. Ja, kommer. Bare kom. Ja, den er god. Ja, det er udmærket. Og vi ser vi det bare med en af i skov. Axel, fald ned og hold linjen. Axel, baglæn. Nu løber han ikke i ryggen på dig. Nu er du styr på ham. Godt, bra. Ligge! Fortsæt, Ligge! Fremad! Det kan du godt lide. Godt lavet, William! Godt! Mener, William! Du har god tid, William, der! Den lille! Yes, den tager vi bare! Træd op, Mads, træd op! Kom, vi går ind. Hold igen! Godt rykket, Axel. I gør det godt, Avarta. Libor, det var, når vi løser en til løser. Hold igen. Kom med på tørre. Hjælp! Nu! Vil du bare hurtigere! Hold øje bag dig, Axel. Det er over baglinjen. Ligge, gør det nok! Han går bare ekstra mand ind, Skov. Han scorer ikke lige, og der udfordrer. Han gør det for forbandet dygtigt, så må vi leve med det. Væk, Ligge, væk! Sådan, Søren. Stå på ham! Ellers har han fundet en, der er lige så hurtigt. Godt, Alfred, så kør! Godt, Mikke, kom i gang! Også! Det her dommertøjet. Det er sort. Andreas! Hjælp ham! Kom og hjælpe! Andreas! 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 Tænding! Ind på hovedet! Næsten der er på 4. Pelle, Brabrand, under ham!
Kom med, Axel. Hold hatten så, Victor. Nu viser du dig bare. Du selv kan spille rigtigt, Victor. Bare afsted med dig. Følg med, Oscar. Følg med hjem. Det er okay, det kan du godt, Skov. Arbejde. Fortsæt, Skov. Fortsæt. Fortsæt, Skov. Du skal med i det, Victor. Skov. Lad os lytte, Skov. Kæmpe. Giv mig det. Godt, Sander. Den tager vi. 2 mod 1. Den skal lige tage, drenge. Kald 2. Søg presset, Victor. Søg presset. Hvor du have den, Viborg. Oj. Videre, Victor. Videre, Victor. Væk linjen, Skov. Væk linjen, Skov. Det er det, han vil. Det er rigtigt, det der. Godt spillet, Sander. Er du ved at være slidt, Skov? Kom, Oscar. Godt, Sip. Godt, Milan. Magnus, højre kant. Du går over og spiller venstre igen, Andreas. Magnus, højre kant. Der, Skov, mand. Vi er en super kæmpe. Drenge! Ja, afsted, Victor, kom nu! Kom, Andreas, den kommer! Victor! Ja, den tager du! Kom, Andreas! Victor, med hjemme! Godt, Sip. Kom væk, Magnus. Godt, Axel. Magnus, med indad, kom! Indad, Fred. Det er godt kæmpe. Kom igen, Rabat. Baglæns pas! Det er dumt at tabe den der. Så kom så, Victor. Godt, Mads! Godt, Mads! Hjemme, Victor! Vi mister Andreas! Victor, hjemme! Jo, det er iskold venstre ben. Med dig over af, Victor! Med dig over af, Andreas! Ind ad, Magnus! Ind i midten banen, Magnus! Mere ind i midten! Ja. Kom med, Magnus! Kom med ned omkring 12 dernede! Ikke de der bløde tilbage med. Sådan der.
Så langt. Gå ned. Heller ikke Werner Andreas, han laver det, hvor man finder stund. Go, go, go! Kom igen. Det er min anden, Magnus, er du med i det her? Tværs, du er slet ikke med nu. Voksen, du spiller pissegodt på tværs, på tværs, på tværs. Han må ikke spille en lommeaflevering på dig. Bare med på tværs. Kom så, Mads. Du må ikke på baglinjen. Hold op på baglinjen. Ja, det er okay. Nu må jeg luft igen. Der er nogle mand her. Sander, du forbi, du hænger lidt længere tilbage nu. Længere, Victor. Ud. Væk. Hold i den. Kom. Det kan du godt, Magnus. Det kan du godt, det der. Ham har du, Magnus. Følg med. Følg med, Magnus. Følg med. Sådan. Vi så stoppe det der. Godt, nu, Axel. Jeg har set det. Jeg har en enkelt liggende dommer, jeg ved godt. Jeg har som så forholder dig til det. Kom nu, Brabrand, skyd! Ja! Det der er godt, den der ekskluderer i chancen. Jeg kalder den jo først, når vi smider. Har vi vinder i mange? Kom, Victor. Den stjæler du. Indad i stå. Her i det. Magnus, bandet af. Sådan, Andreas! Så er du her. Så er det godt, der kommer fra. Skov, der er du på offensiv. Du skal ned og fange kæden, så Mads ikke er alene. Du har brug for din fart, Magnus, så du kommer i overtag igen. Godt kæmpet, drenge! Fuck, hvor er det. Fuck, hvor er det. Kom tæt op, dækning! Kom. Asbjørn, helt over! Kom, Magnus. Kom, Asbjørn! Længere ned, Skov. Helt stille dig. Du går for højt op. God bold. Det skal ikke blive derfor, I skal bare give den. Det er dig, Skov. Det er dig, Skov. Det er dig, Skov. Fortsæt, Skov. Er langt, Victor. Jeg siger halvleg. Jeg siger 10. Kan du spille central vind? Gerne. Viborg, kom gang! Andreas! Central midt! Giv lige til Andreas igen, hvis ikke han hørte det med tiden. Andreas, central midt! Hænger over af! Kom, Magnus, vi står dig! Skyd! Skyd, Victor! Skyd! Godt med det! Rigtig, Victor! Hold igen, Vigge! Vi har Andreas væk på midten! Hold igen! Lige midten, Vigge! Lige midten! Andreas, ned på plads! Andreas, det er vigtigt, du kommer ned på plads! Øj, det er også godt. Andreas, kom i gang! Tæt på, Asbjørn! Lige nu, Asbjørn! Det er fint!
Kom selv! Ja, Jørgen, det er fint nok. Langt lidt. Brænd ind og skub. Er du okay, Mads? Find mand! Så den der, går du bare på jagt efter, han tror ikke, du kommer. Der skal have lidt mere ro i det. Kom nu, kom nu. Ja, men det er ikke gammel nok til, men det er super fedt, at der er. Ja, så siger du noget, Magnus. Sig noget, Magnus. Kom med igen, Magnus. Ja! Kom igen! Kom igen, Martha! Lavet, William. Meter, så meter. Mathias, kom på. Kom så! Sådan der, mand. Super. Godt afsluttet. God aflevering, Axel. Hold du handen, Axel. Du kan sagtens holde lidt om. Kom, Matti. Skub. Kom, Victor. Du bliver lige ind på holdet. Den er vi med i, Magnus. Den er vi med i. Nej. Kom så, Vigga. Hold ham der. Hold handen, Victor. Mathias, kom så. Ja, Magnus. Du tager luften. Ja, kør så! Mathias, løb ud på hovedet. Modsat, Vicky, modsat. Magnus med hjemme. Magnus med hjemme nu. Kør nu! Kom nu, Magnus. Magnus, tilbage i spillet! Kom nu, drenge! Kom nu, Victor! Rolig. Jeg har haft Ida med ude i Hedehuset. Kom ind på midten, så kører vi! Kom igen, Kom, Andreas.
Rigtig Axel, mere højre. Ja, den tager vi da bare, Viborg. Eller Brabrand. Den tager vi bare, Brabrand. Hold op og tag Brabrand. Hold op og ude, Mads. Hold op og ude. Flot arbejde, Mads. Den er ude. Nej, den er hvid. Den er god nok. Træk det lidt, Gitte. Træk det lidt. Gerne i den her side. Det er godt løbet, Viborg. 14'eren. Gør det bare igen, gør det bare igen, gør det bare igen. Nej, Sepp. Kom, Viborg, det må gerne komme for dig. Godt kæmpet! God venstrefod ellers, Brabrand. Ja, det er man ikke døde. Husk at være bag bold! Det er godt, bag bold! Ser du op, Axel? Ej! Hvad er det, skubbe? Rolig. Det må være godt lavet, dreng. Ene, Brabrand derovre. Flyt dig, Mathias. Rigtig, hold igen, Viborg. Det er lige præcis der, du skal holde igen. Rigtigt, Asbjørn. Kom, Sandra, sådan. Det er Axel, fald lidt ned nu, og Viborg oppe. Kom ind i den, kom ind i den! Kom nu, kom nu! Kan du meget, Mads? Følg med. Jeg var det godt. Kom så, Vibe, kom så, Vibe. Det er to. Og Marker. Ja, det var det, Mathias. Finish! Kom så, Martha! Springe! Giv med! Og videre, Axel! Sig noget, Axel! Så skal du flytte den! Flyt den, Sepp! Fem mand! Med den, Sepp! Kom så! Vi giver, ikke også? Smuk, Brabrand. Hold farten, Axel! Hold på! Igen! Godt arbejde! Ind i midten, Axel! Kom nu! Mere fart i de der gule sko! Han er igen! Rolig, Mads! Hjælp ham nu, Sebastian! Glad, Mads. Rigtig, Asbjørn! Kom igen! Hold mig bare fast! Kom igen! Ah, det var lidt tynd, den der. Kom igen! Han er på, Sander! Godt lavet, Viggo! Det går nok, Matti! Kom, der mangler stadigvæk! Kom nu ind og luk! Kom nu, drenge! Kom nu på plads! Han er kørt! Afsted! Tempoet op! Kom, Axel, det er verdensklasse.
Nej, ikke højere op, Viborg, ikke højere op. Kast den bagved dig. Bare fald ned. Skal altid gå fremad. Ja, det var bare en finte. Sejl igen, Hvid! Kom! Axel. Italiano. Længere ned, Axel. Længere ned. Godt taget. Hjælper præsten, Vigge. Godt, Vigge. Kom med, Sebastian. Ja. Kom fat igen, kom Sander. Det er god, med igen. Spil jer ud af det, Nej, Mads, bare fald ned. På plads. Lige præcis. Ej, det er sådan, Viborg. Der har ikke været ude endnu. Så siger jo et eller andet. Det er ikke til at forstå de der fakta. Længere op, Vigge. Højere op. Halvvejs op på deres halvdel. Ind i det, William. Stå på ham, William. Højere op, Vigge. Højere op, Vigge. Højere op. Du kan blive som lastbil og bakker, men du gør det op. Sådan. Væk. Opmærksom nu, det der kommer her. Kom nu. Højere op, Vigge. Det er Sepp. Kom nu væk. Ja, det er Rumænien, det er Axel. Godt, Sander. Op i højre gear, drenge. Tæpperne er giftende. Sådan, Maja. Se om, Vigge. Rigtig, der beskytter den. Super. Godt, Lars. Kør på igen. Vores. Sådan. Simpel. Se om den, Vigge. Hvor du have den? Hold igen, Viborg.
Der bliver sgu da hæve i trøjen, mand. Der var mega straf her. Det mener du ikke? Se lige det lille skærmbillede dernede, hvor der var lige før. Kig op, Magnus, kig op! Sådan er det. Om baby! Skyd! Godt, Axel! Axel, videre! Væk med den! Ej, var det godt! Godt, William! Kom igen! Kom væk! Ej, Magnus. Kald på den, Axel! Så kan man sige det vores. Hvor er det smukt, Lars! Kom nu! Det er godt, det er Lars! Stop nu, mand! Bare så lidt i bunden. Kom imod, så er der hele Sjælland! Godt spillet! Ja, det er godt spillet! Godt, Axel! Det er med! Godt arbejde! Godt kæmpet! Godt, Axel! Godt, Sønder! Godt, Skift til side! Over hele. Fint arbejde. Ro på. Ro på ham! Modstand. Væk! Flyt den, mand!
mangler lige en halv eller 40 til at nå de bolde. Du må samle op. Kom igen, Viggo. Skov! Er du i tvivl? Så lad være med at spille i midten. Spil i siderne. Lidt ned, Magnus. Lidt ned, Magnus. Magnus, og lidt ned. Kom op. Så tager du. Tempo på. Op og tag den. Fortsæt med at arbejde. Sådan. Sådan, Bea. Afsted. Kom på, Victor. Ja, det er også godt. Se Victor, jeg selv. Kom nu, Seb. Kom igen! Stå igen. Seb. Kom ned. Godt, Andreas. Så falder den. Ja, det er godt, William. Kom op. Med ned og hjælp der, Magnus. Med ned og hjælp, William. Det er fandme godt set, Skov! Du er jo ikke nok i springen. Jeg kan ikke nå det. Øj, det bliver bare lidt. Kom op. Kom så dig. Kom Mads. Dejlig ro, Mads. Hvor du har det? Ind i midten, Magnus. Ind i midten. Jeg lige smidt den. Ja, det er okay, Viggo. Hjælp ham, Magnus. Hjælp ham. Ja, William. Og skal lave noget mere, Magnus. Du er nødt til at lave noget mere. Det var aftalen. Magnus! Magnus, når du har bolden, kig noget mere på Victor. Du går ind i mængden hele tiden. Victor er åben på linjerne hele tiden. Ja, kom, Victor! Kom op, kom op. Giv mig bolden. Kom ind, Magnus. Vend nedad. Sig dig mig. Victor, hvor vil du have den? Gør det igen. Kig en linje i stedet af. Det er nede, Christian. Der. Godt til. Skyd, Victor! Oj. Godt, Skov! Ja, der skal du være mere kold, Sef. Mange det, der sker på både bane. Bare spil videre.
Siden! Oscar, du bliver med. Der hænger du, kan du se det? Hold om, Mads, så han ikke vender. Han må gerne spille hjem. Ned på pladsen. Træk på, Oscar! Asbjørn! Oscar, der kan du godt kalde på den. Ja, bare videre. Skov skal kalde på den. Nej, Magnus, der er 2 dernede. Så kom med, Magnus. Kom med. Skyd! Rigtigt! Gå på den, kom! Ja, det er godt set. Godt set. Kom ind i den! Var det nu, Magnus? Bruder! Kom, Magnus! Så! Videre! Kom nu! Har du fanget den der, Magnus? Det var det, vi lige hjem. Hvad ind i det, Magnus? Kom du vej. Fremad. Tænder på! Slå på igen, drenge. Ind for en! Ind i den! Kom nu, Oscar! Sig noget, Victor! Ja, kom, Magnus. Brug din fart, så får du den. Pas dig, Victor! Godt, Vilas! Det tænder på, Oscar! Højt! Så er det helt roligt. Nu skal vi over med den! Kom med, Magnus. Det var Andreas. Hjem! Ja. Kom lige hurtigt, kom! Victor! Skal der være et mål, drenge? Ind for en, kom nu! Kom nu, Hvid! Med ind foran! Nej, han er ikke vigtig. Ind foran, Viborg! Ind foran! Du skal altid gå ud og dække skud. Bare åbent til det, så skal du gå ud og dække det. Bringes! Godt set, Jesper! Fast igen, Hvid! Kom igen! Hjemme, bakke op med os, du! Bakke op! Kom, Magnus! Så skal du være retur. 1-2! Alexander er der! Det kan du, Magnus. Det kan du, det der. Godt skubbet ud, bravo. Ja. Godt, kom så, Rata. Gør det. På linjen, ind foran. Bliv ved. Skide godt arbejde. Bliv ved. Sådan, Magnus. Igen. Sådan, og løb. Snapperen, brabberen. Modsat, hvis du kan komme det. Og så hold igen, Viborg. Hold igen. Det er Magnus. Kom, Magnus. Kom, Sepp. Bare følg med, Sepp. Bare følg med. Det er Mads nok orden det. Følg med elveren derinde.
Bed om Magnus! Bed om det, Magnus! Ryk! Og du have den, Mia. Mads, Andreas! Mads, stop det der nu! Jeg vil skide på dine størbånd. Vi spiller fodbold lige nu. Kom, Sebastian. Højre, højre, kom nu! Luk bakket. Døren er ikke over, der er ikke noget værre. Rigtig meget. Hold op! Godt, Sigge. Venstre kant. Pres! Ja, så holder du igen. Hold igen. Tænker så. Rolig! Linjebold! Kom her ud, Victor! Stå på det! Stå på det der! Stå på det! Stå på det! Sådan! Kom nu, skal I lige have et mål! Kom nu! Skyd, Anton! Bare prøv at gå op og se, hvor langt han er med, Victor. Jeg er ikke meget for at stå her. Godt, Vigge! Linjebold, vent lidt! Ja, det er okay, det er okay, det er okay. Hey, tanke! Nej, han er sgu ikke vigtig nu, Axel! Det kræver en voksen for at sparke derover. Bare læg den op. Sådan. Op og stå, Mads. Op og stå. Rolig. Godt. Dejligt ro. Kom, Vigge. De har ikke tabt nogen af deres kampe endnu. Åh, ikke. Hold igen, Vigge. Hold igen. Fører 4-2. Der er ingen grund til at op i midten. Gå ned og være forsvar i stedet for i midten. Bare læg dig der. Måske ind i midten. Gå ind i midten. Så tager du fra foran masser. Ja, det er super. Kom hjem, Andreas! Mange år siden, før vi skulle have Axel! Bed om, du har så meget plads. Rolig, for Axel med herovre. Med herovre, Axel. Det tager du, Mads. Mathias, du gemmer dig lidt. Ja, det er til dig, Victor.
Hvor er det godt. Tommer, eller hvad de er.